Hej. Så er jeg tilbage. Jeg har været lidt på sommerferie fra at lave de her videoer i hvert fald. Og det har været dejligt, men jeg har også savnet jer, så det er dejligt at være tilbage. Den her video, der kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om selvtillid, og hvordan du skaber mere selvtillid. Fordi hvis du tænker over ordet selvtillid, og hvad det egentlig betyder, så betyder det faktisk at have tillid til sig selv. Selvtillid, tillid til sig selv. Hvordan får du tillid til dig selv? Hvordan får du tillid til nogen i det hele taget? Jamen, det gør du ved, at hvis du for eksempel laver en aftale med dig selv, så overholder du den også. Eller hvis du sætter nogle regler, eller hvis du sætter dig et mål, så når du det faktisk også, eller du overholder de regler, du sætter til dig selv. Det er den måde, du skaber mere tillid til dig selv. Og det er virkelig noget, der rykker dig, hvis du kan begynde at arbejde med det, og du kan sagtens starte i de helt små ting, og sætte dig for et eller andet, og sige, jeg vil gerne, en rigtig nem ting faktisk, som også hjælper dig til at blive mere frisk om morgenen, det er, aftale med dig selv, hver morgen, når du står op, så det første du gør, det er at drikke et stort glas iskoldt vand. Det gør for det første det, at det vækker dit system op, så du bliver mere frisk om morgenen. Det hjælper mig sindssygt meget til at være mere frisk om morgenen, at jeg lige tager det store glas koldt vand, lige så snart jeg står op. Men en anden ting er, at hvis du aftaler med dig selv, jeg vil gerne hver morgen drikke et stort glas koldt vand, lige når jeg står op, og du så rent faktisk gør det, så begynder du at få mere tillid til dig selv, til at du rent faktisk vil gennemføre de ting, du sætter dig for. Også selvom det er små ting, fordi din hjerne, den forstår ikke forskellen på vigtige ting, og små ting, som at drikke et glas vand, for eksempel. Så bare det, at du siger til dig selv, det vil jeg gerne begynde at gøre, og så du rent faktisk begynder at gøre det hver evig eneste dag, det gør, at du får mere tillid til dig selv, altså mere selvtillid, hvilket gør, at du bliver mere motiveret for at gøre andre ting i fremtiden. Så kan du tage en lidt større ting måske og sige, nu vil jeg gerne holde op med at spise sukker, eller nu vil jeg gerne begynde at løbe, træne 3 gange om ugen, eller nu vil jeg gerne det ene og det andet og det tredje. Og det er sådan, du gør. Så, det var bare et lille råd til, hvordan du får mere selvtillid. Kan du have det godt? Vi ses. Hej.